For en tekst fanger, skal det være nerve. Du skal sætte noget på spil. Hvis du skriver hver dag, får du det at skrive ind i dit liv. I denne her video skal du efterligne en forfatter, du beundrer. Jeg vil give dig skriveinspiration, og jeg vil også give dig læseinspiration om emnet. Derudover skal du starte med at lytte til Michael Josefsen, som er en forfatter, jeg også inspireres af. Han inspirerer sig selv af andre forfattere. Dygtig Michael Josefsen, han har været min skrivementor i en periode, og jeg har faktisk en bog i proces om hele den periode, hvor han ligesom virkede som en skrivementor, og vi udvekslede over 100 mails om det at skrive. Michael, han evner at skrælle lag af mennesker, så man kommer sådan helt ind bag masken. Og det er det, der gør hans tekster meget, meget levende, nuanceret, og bare så du tager den ind og føler, at du er med til stede i det rum, som han etablerer med ord. Jeg har talt med Michael om nogle af hans inspirationer, og også om det at skrive i det hele taget. En af hans inspirationer er Michael Strunge, og det er også digteren Simon Grotrian. Derudover så har jeg spurgt ind til, hvordan han er blevet inspireret til at skrive digtet hen over broen. Jamen det var faktisk en blanding af den der om at skride ud, og være i vinters, og så et sommerdæk, hvor jeg kom kørende hen over broen. Der stod en måge helt stille i luften, og så løb havet under. Så den første sætning, det var, det var en måge stå stille i luften, havet løb under broen. Og jeg ved, at når jeg får sådan nogle sætninger, så ved jeg, at det er begyndelsen på en digt. Det kan godt være, at det tager lang tid. Det kan godt være, at det tager et år eller to år. Eller på et eller andet tidspunkt, hvis jeg får sådan en sætning der, så bliver det brugt. Og så prøvede jeg et par gange, og hvor jeg ikke kunne komme videre til morgen, der stod stille, og havet, der løb under broen og sådan noget. Så lige pludselig den anden aften, så kom det af sig selv. Og det er den gamle Simon Grotrian-metode. Jeg stod jo i lære hos Simon Grotrian i mange år, og det er det der med, vent nu på digtet. Vent nu. Han strikkede imens, sådan han ventede, ikke? Der kan være en kæmpe energi i at lade dig inspirere og fascinere af mennesker, som du deler passionen med. Det at gå ind og se på, hvad gør vedkommende rent teknisk, hvis det nu er skrivningen, at vi fokuserer på. Og på den måde, der kender jeg mange, der ligesom er vokset ved, at de går ind og lader sig inspirere. Det kan være gennem sangtekster, det kan være gennem ting, du læser, det kan være gennem ting, hvor du faktisk skriver det, som din yndlingsforfatter også arbejder med. På din egen måde, selvfølgelig. Jeg har også spurgt Michael, hvorfor han arbejder med ord, og hvorfor han skriver. Til det svarer han. Det tror jeg, jeg gør, fordi jeg startede med at høre C.V. Jørgensen, da jeg var meget ung. Og jeg var den eneste i den der hasklikke, vi var, som gik op i, hvad der blev sunget. Prøv at man, er det ikke vildt? Folk ville bare høre musikken eller feste videre og sådan noget. Og de der ord tog jeg med hjem til min grammofon om natten, og så lå og hørte alle de der danske Sebastian og C.V. Jørgensen og Røde Mor og hvad der var dengang. Jeg var enormt betaget af, hvad folk kunne med ord. Michael, han fascineres og inspireres af sangtekster. Det kan du også. Hvis du finder dine yndlingssange og tager lyrikken og fokuserer på den, så kan du finde store inspirationer den vej. Måske går der tid, inden du for alvor kommer i gang med at skrive. Men hvis du virkelig vil det, så kan det lykkes. Om det siger Michael. Og så er jeg selv sproglig, ikke? Altså, men det gik faktisk mange år, før jeg fandt ud af, at jeg egentlig også kunne. Måske. Jeg kunne i hvert fald prøve, og så prøvede jeg efterligne Strunge. Det gjorde jeg tror jeg sad et helt år og efterlignede Strunge. Det var sådan meget moderne at være meget depressiv og sort og gå i sort tøj og så læse Strunge.
så var jeg jo ved at dø af druk i stedet for. Og så blev jeg ædru ved en Minnesota-behandling, og så tænkte jeg, men det er jo forfatter, jeg vil være, og hvis jeg vil være forfatter, så skal jeg skrive. Den her skriveøvelse går ud på, at du skal vælge nogle linjer eller nogle sider af din favoritforfatter, eller en sanger, som du beundrer, og skrive teksten af. Michael, han stod i lære hos digteren Simon Grotrian, og han skrev hans tekster af, for ligesom at få dem igennem sig og i blodet. Det kan være en kæmpe force. Og nu skal du skrive din egen tekst, hvor du bevidst vælger elementer og stil fra din yndlingsforfatter. Vælg en bog af din yndlingsforfatter, læs eller genlæs den, og overvej, hvorfor er det, at du fascineres netop af den forfatters stil og form. Du kan også læse Michaels digt under broen. Visuelle indtryk inspirerer mig ofte. Jeg har skrevet fantasybogen Magda på Dragens Planet. Den har jeg skrevet sammen med min tegnefilmsanimatorveninde, som har illustreret den. Vi har skabt den på den måde, hvor det er, at hun har tegnet billederne, og jeg har skrevet tekst. Og det har næsten været en leg. Der er en kæmpe energi i det med at arbejde sammen, synes jeg. Og det med at igen at lade sig fascinere og inspirere. Og det har helt klart været sådan ret ensidigt i denne her, så der er kommet en god energi i det og endt ud med det her produkt. Stemninger, når jeg rejser, inspirerer mig også. Så faktisk i Magda på Dragens Planet har jeg også lavet mig inspirere af en rejse, hvor jeg var i Karibien. Og jeg var inde bag et vandfald i en hemmelig hule, og sammen med nogle lokale drenge, der boede i sådan et regnskovsområde. Og i bogen, der indgår en scene, hvor det er, at hovedpersonen, hun er inde bag et vandfald med nogle drager. Så på den måde, der kan man hente alt muligt ud af sit eget liv og plante, som man har en energi på, og som simpelthen inspirerer. Inspirationen kan jo komme alle mulige steder fra. I forhold til læseinspirationen, så fascineres jeg rigtig meget af forfatteren Murakami, den japanske forfatter, der blandt andet har skrevet EQ84-serien. Det er en trilogi, og som også foregår i en sådan fiktiv fantasy-verden. Og derudover fascineres af rigtig mange skønne danske forfattere, blandt andet nogle af dem, der medvirker i Skrivesandwich. Nu er videoen slut, og jeg glæder mig til at se dig i den næste. Jeg håber, du fik en masse ud af det. Verden har brug for kunst, inderlighed, nærvær og kreativitet. God skrivelyst!